Hej YouTube! Her er en let play med Alexander og Mathias. Sig lige hej Mathias. Hej. Og mig hedder Alexander. Hej. Okay, vi kalder den for YouTube.dk. YouTube film. Ja, YouTube film. Det er en god idé. Så loader den. Det er vores første let's play video det her, så... Så vi skal, ikke blive sure på os, bare fordi vi ikke er så gode. Og en anden dag laver vi en, hvor der er en multiplayer. Hvor vi spiller på min server. Eller vores spiltro server. Okay. Læg. Du skal have samlet noget træ, Mathias. Ved vi, hvor lang videoen er? Vi kan jo ikke uploade mere end 15 minutter. Hvad så? Vi slukker den bare lige lidt. Jeg er lige i gang med at have fundet træ, så vi kan lave nogle planker. Planker. I dag synes jeg, vi skal lave et hus inde i... Kan vi bare lave det på væggen? Inde i væggen, eller? Nej, jeg synes, vi skal lave det inde i sådan... Men husk at subscribe, hvis I kan lide vores videoer. Vi laver næsten en sådan ny video, men det er ikke kun med Minecraft. Det er også med Counter-Strike og Call of Duty og ja, sådan noget. Jeg tror, vi skal lave det der. Ja, der er kul. Kul! Det er et ret godt sted, tror jeg. Ja. Jeg kan også stå selv. Det er meget kul. Rigtig. Okay, så skal vi lige lave en planker. Okay, så laver vi lige en... sådan et hus inde i væggen. Eller, ja. Jeg ved ikke, hvad jeg vil kalde det. Eller noget. Sticks. Okay, jeg ved lige, hvorfor jeg tog så meget. Og så en... Gæld, du laver mig. Skov. I starten så kravler vi lige ind. Det kan godt komme til at tage lidt tid. Ja, men det bliver flot, når det bliver færdigt. Altså lige i den her video, der har vi den ikke på easy, normal eller hard, fordi vi lige skal lave huset. Men det kommer vi til at have en nummer 2 eller 3. Og det bliver sjovt. Åh, der er mere guld. Jeg har set det. Åh, der er mere guld.
Okay, det er kun gider vi ikke at tale endnu. Jeg tror lige, jeg laver en... Tager vi en dag, når vi bliver gamle. Skal du ikke lade en dør? Jo, det er trængt. Det er det, vores hus lige trængt til, hva'? Okay, hvor skal den stå? Er det ikke der midten af? Jo, det tror jeg. Og så skal du bare sten ud om den dør. Okay. Klam sten. Klam sten. Og i en af de andre let's play videoer, der laver vi i grotte, eller graver ned. Okay. Du finder en masse diamant. Det lurer vi. Eller iron, eller hvad er vi nu? Det lover vi. Okay, vi laver lige sådan et skilt. Sjovt. Ja, sådan et sjovt skilt. Så skal der stå YouTube-huset. Øj. Okay, kig. Så er det vind. YouTube House. YouTube. Da. Smut. Så er det vind. Der. Jeg tror lige, vi laver en fakler. God idé. Der. Jeg tror lige, vi tager lidt mere kul. Så laver vi en stor kiste. Og hvis I ikke ved, hvordan man laver alle de her ting, så viser vi nogle af tingene i en anden video. Gør vi det? Okay. Okay, 17. Du skal, hvad nu her? Du skal lave sådan en nedgang til sådan en mine, når der er ved at være kommet godt i gang. Jeg skal bare lige finde et får. Nej, du skal finde noget skinke. Der er en gris. Jamen, jeg skal ikke skinke. Skinke!